Tak til Fjolle. Ja, det må vist omkring 12, så han er helt oppe at køre. Han er ikke fået en bluse før. Ja, men han siger, han giver den næste overnatning. Jeg har John til at tage min bil hjem. Så den store, der er sprunget krogen i den ene side. Så, fisk! Ja. Så, fisk! Så, nu har vi 6 stykker i båden. Ja, vi har nap. Kom nu med. Kom nu med 2 måneder. Det er lige pludselig. Vi er jo ellers her rimelig kede af det. Vi har det hele på video også. Det femte dobbelt. Så skal vi så skide og mande sig til at panikke. Der kom til dobbelthåndet her. Nej, det er bare dobbelthåndet. Fedt, mand. Åh, hvor er det? Ring luk! Ja. Hej! Nu gør vi jo lige... Hold da gør. Der er 4 dobbelt! Også en bilfrin! Er du med? Ja, ej! Kom nu med noget flere! Det er sygt, det er der.
Det er godt på Palermorgen. Ja, den står der. Op for helvede. Den håber løgn. Var det løgn? Ja. Og den er der sidder på en øresund sit. Er det ikke? Ja. Sådan. Det er for vildt.
Kom ind til.
Hva? Hold den der. Ja, der er meget. Jamen, så bare ruller den ind, så lukker den. Nej, nej, nej. Den der er jo skal du? Jo, jeg kan ikke. Hvorfor skal jeg? Jeg skal, så står jeg og møder. Jeg ved ikke, hvor på hovedet var.
Hvad? Ja, der er fandme flotte farverne. Hvad er det? 30 fod, den her har.